Jeg har her et kvadrat med sidelængden 1. Jeg har en cirkelbue her, altså 90 grader her, og en cirkelbue her, 90 grader. Jeg skal finde det skraverede areal. Hvad gør jeg så? Jo, hvis jeg nu tager og beregner arealet, fratrækker en kvart af den her cirkels areal med radiusen 1, så har jeg fundet det areal. Hvis jeg så trækker 2 gange det areal fra det samlede kvadrat, så må jeg have fundet det skraverede areal. Jeg siger så, det samlede areal 1 gange 1 minus, og nu finder jeg så ud af, hvad de her arealer er. 2 gange, jamen for at finde det, så tog jeg det helt igen. 1 gange 1 minus 90 divideret med 360. Det var en 90 graders vinkel her. Gange pi gange 1 i anden. Og det er så lig med, jeg tager min lommeregner, 0,5707. Jeg skriver, det er 0,57. Og så er den opgave løst. Så arealet her er altså 0,57.